forskellen mellem den elektroniske og rap og i forhold til rockverdenen, det er, at lige nu, som Grønland står i dag, så er vi i gang med en kæmpe omvæltning. Og rap, det er rhythm and poetry, som bliver brugt rigtig meget. Og der er det ligesom nogle rigtig stærke ord, som bliver brugt. Nogle ord, som man ikke har hørt i rigtig mange år. Og der er det også meget tydeligt, at det er der rigtig mange, at det ligesom har åbnet sig op for, at okay, nu vil vi gerne ud med de her ting, som ligesom er svære at snakke om. Og det gør ligesom, at de her rap og elektronisk musik i dag, det er blevet rigtig, rigtig stærkt inden for den grønlandske musikscene, fordi at man bruger rigtig, rigtig, rigtig stærke ord, og man bruger nogle forskellige midler til at ramme folk her. Og forskellen med det, det er i rockverden, så bruger man ikke så meget de her ord, som man gør i rap, sådan noget mere direkte. Det der med rock, det er, at man ligesom fokuserer på nogle andre ting, frem for de her stærke ord, man bruger i dag. Og samtidig så er der også nogle udfordringer i rock, som ligesom er svært, fordi at man skal optage alt fysisk, og det er ikke altid, man har midlerne til det, fordi at man skal have nogle gode mics til at indspille nogle guitar, og man skal have et helt trommesæt, og man skal have nogle ting. Altså det er bare sindssygt dyrt i længden. Så på den måde, så er det også ret svært ligesom at udgive noget i rockmusik, hvor i rap, der har man nogle programmer, som allerede er klar til at indspille, og man skal have et mic, så er det ligesom good to go. Så der er ligesom de her forskelle i dag. Men selvfølgelig er det også muligt at gøre det, men man skal bare have noget god kendskab til det, for at det skal lyde godt, fordi der er det sindssygt svært at få det til at lyde godt på et metal- eller rockmix i forhold til, hvis man skal udgive noget rap eller elektronisk, så er det ligesom, så har man alle de her programmer, som alle har den her lyd.